Hvis I henter fyrtøjet til mig, bliver I rige. Okay. Det lyder da meget godt. Prøv lige at se den hund der. Den er godt nok stor. Den sender vil give en god halskæde. Ja, hvorfor ikke? Her, I får brug for det her. Jeg tager det. Okay. Den er endnu større. Ja. Og grimmere. Og en bedre halskæde. Jeg kan lide, hvad jeg ser. Gangsterhund. Den er endnu større end alle de andre. Ja, grim. Ja. Skynd dig at kaste kødbenet, inden vi bliver... Kast nu det kødben. Ja, men jeg ved ikke, om jeg kan. Du kan godt. Kast nu det kødben. Okay. Apport! Yes! Bare fortsæt. Fyrtøjet! Jeg har det. Fik fyrtøjet. Yeah! Så giv mig det. Nej. Hvad skal du bruge det til? Det behøver du da ikke at vide. Jo, vi gør mig, din grimme heks. Giv mig det nu bare. Nej. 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 Hvor er I latterlige. Nej. Nej. Hvad er det, du vil bruge det til? Kan du ikke bare sige det? Nej. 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 Giv mig det nu. Nej. Jeg hugger hovedet af dig, hvis du ikke Jeg fortæller. troede, Nej. at vi holdt sammen. Nej. Jeg stolede på jer. Nej. Jamen, så troede du forkert. Nej. Jeg stolede på jer. Nu skal du dø. Ja. Det er så klamt ud. Nå, men vi er rige. Ja. Ja. Hvor er hun klam. Nå. Yeah! Prøv at se i hovedet. Gruppetag.